Vi er godt i gang med det, vi gerne vil udrette her på Markedsskolen, men vi er jo på den anden side også kun lige begyndt. Så hvis man bevæger sig rundt på skolen, så vil man kunne se, at nogle steder fungerer det rigtig godt, og andre steder vil man kunne se ting, der minder meget om den, kan man sige, gamle skole. Man kan se, at det, hvor man praktiserer det, vi gerne vil have, man praktiserer. Udover, altså, vi har ikke en fast metode, men det, hvor man sådan arbejder med de ting, som ligger i vores idégrundlag, der får man meget mere fat i det enkelte barn. Og man gør det enkelte barn meget mere aktivt i forhold til sin læringsproces. Selv hos de små, synes jeg, oplever, at de er initiativrige, går i gang med forskellige opgaver helt af sig selv, og finder også efterhånden ud af, hvad er det for nogle materialer, de skal arbejde med, hvad passer dem. Det er vigtigt for hele det her system, at man definerer det som et læringsrum. Altså det, som tidligere var klasselokaler og gang, så er det et sted, hvor man skal lære. Og der er nogle adfærdsformer, der er egnet til det. De er lidt bredere, end de var tidligere, for hvor det kun var at sidde, der var den accepterede adfærdsform. Så kan man godt bevæge sig rundt på andre måder og lære noget. Og hvis man sådan går helt tilbage til det, hvor vi startede skubprocessen, og spurgte, hvad skal der til, for man kan lave en moderne pædagogik, så sagde alle 70 kvadratmeter. Og hvis man havde taget beslutning på det tidspunkt, så var der blevet bygget 70 kvadratmeter. Men vi havde bare ikke fået nogen moderne pædagogik. Svagheden kunne være, at der var nogle enkelte børn, som vi ikke fik fat i, som vi overså i virvaret. Men det tror jeg, vi har meget fokus på allerede. Altså det har været et af de spørgsmål, der blev stillet fra starten af os selv. Hvor vi sagde, hvad sker der med nogle af de svage børn? Jeg tror i princippet, at de er lidt mere synlige i den nye struktur, hvis vi kigger os godt for, end de var i den gamle, fordi der kunne man gemme sig lidt mere. Her vil man tydeligt kunne se et barn, som ikke kan få fat i nogle arbejdsopgaver, fordi så er det noget med at hjælpe det barn i gang. Jeg tror faktisk med al respekt, at alle skoler på en eller anden façon er i en udvikling. Og jeg tænker i virkeligheden, at udviklingsaspektet er noget af det allervigtigste for en skoleleder at koncentrere sit arbejde omkring. Fordi ellers bliver det jo bare stationært, og så sker der jo ikke noget som helst. Jamen, jeg tror, man skal turde kaste sig ud i nogle processer, hvor man i virkeligheden involverer temmelig bredt. Selvfølgelig involverer man sine medarbejdere, det er dem, man er leder for. Men jeg tror også, man skal turde at involvere de forældre, der er der, og børnene. Prøv at tage det med i de her processer. Det tror jeg også, at historien lige præcis i vores kommune har vist os, at jo bredere man tør involvere, jo stærkere fundament har man også, som man kan bygge på. Det spørgsmål, som mange ofte stiller mig, det er det ikke svært at være leder på en skole, hvor lærerne og pædagogerne arbejder i selvstyrende team? Fordi de kan jo selv. Jo, det er svært. Det er en anden form for ledelse, fordi det er meget med rammesætning. At inden for den her ramme, der skal I kunne agere som medarbejdere, som pædagoger og som lærere. Men det er os i ledelsen, der udstikker rammen, og det skal vi gøre så tydeligt, at det kan forstås. Fordi det tror jeg er med til at give den tryghed, der skal til, sådan så at lærere og pædagoger inden for den ramme i virkeligheden kan agere. Det, der er vigtigst i mit arbejde, det er i virkeligheden, at jeg kan se, at skolen rykker sig, at skolen bliver bedre for børnene. Når vi kan se det, så trives vi også som voksne. Og så vil forældrene kunne mærke det med det samme. En ting er de faglige karakterer, eller hvad det er så udtryk for et eller andet. Men det, der kommer i tilgift, det er jo lige så meget værd. Hele den sociale udvikling er jo lige så meget værd. Og det kan man jo også mærke og måle på en eller anden façon. Som skoleleder, som lærer, som pædagog. Og formodentlig også som forældre. Og forhåbentlig som barn. Forhåbentlig også som barn. Ikke? Og til syvende og sidst, så handler det vel også om kærlighed til det job. Kærlighed til de børn, man har med at gøre. På den måde, at det naturligvis skal blive bedre for dem, end det var for os andre.